Det her er din bedste ven, hvis du gerne vil have din stemme til at lyde endnu bedre på din næste podcast. Den afstand, der er fra den ene side af din hånd til den anden, er et rigtig godt pejlemærke til at vide, hvor du skal placere din mikrofon. Så hvis jeg har min mikrofon her, den er her i virkeligheden, men hvis vi leger det den her, så kan du se, her er en god knytnæves afstand til min mikrofon, og dermed er der altså god sandsynlighed for, at jeg får nogle gode frekvenser med, jeg får ikke for meget rumstøj med, jeg får ikke for meget alt muligt andet med, fordi den peger hen mod min mund, og der er en god afstand, som gør, at det er behageligt at lytte til. Og hvis du sidder og tænker, hvorfor har du ikke mikrofonen lige foran dig her? Det er der flere grunde til. For det første, når man puster ud af næsen, så går det simpelthen lige ned i mikrofonen. Så selv hvis du bare sidder og lytter til, at der er en anden, der taler, så kan der altså komme næseblæs ned i mikrofonen. En anden ting er også, at P'er, de her plosiver, som kan sige og eksplodere ned i mikrofonen, de er nemmere at fange, altså giver et dårligere resultat, hvis de er lige foran munden. Hvor hvis du har den lidt skråt for, så peger den stadig på munden, men alle P'er og lufttryk, der kommer, bliver sendt forbi mikrofonen, uden at du går på kompromis med lyden. Så det er lige et lille tip til, at du måske kan optimere din egen mikrofonteknik, inden du går i studiet næste gang.